Der findes kun nogle få prototyper, og den er blevet solgt for 1,2 million kroner. Jeg hedder Jakob, og jeg er 46 år, og jeg samler på Star Wars. Jeg samler både på replika-lysvær og hjelme, og på de gamle 10 cm figurer og rumskibe, og ting i uåbnet emballage og bøger, film. Jeg har omkring 4.000 items. Den første Star Wars-ting, jeg købte på Den Blå Avis i 80'erne, det var sådan en Han Solo-figur her. Han findes i to variationer, og der fik jeg den med et lille hoved. Den ligger på omkring 300 kroner i dag, og jeg gav 10 kroner for den dengang. Boba Fett, den skulle være udkommet med en raket, der kunne fyres af, men den blev aflyst på grund af faren for, at børnene kunne få den i øjnene. Der findes kun nogle få prototyper, og en af dem er lige blevet solgt for 1,2 millioner kroner. Sådan en har jeg desværre ikke. Da jeg arbejdede hos Lego, det her det er fra 2001, der lavede jeg en forretningsplan til 1000-årsfalken i naturlig størrelse i Legoland. 10 år efter blev det til et miniland i Legoland, og X-Wing blev bygget i naturlig størrelse, men 1000-årsfalken er desværre ikke blevet bygget i naturlig størrelse. Den har Disneyland lavet nu, bare ikke i Lego-klodser. De her to Luke Skywalker-figurer har været i hænderne på Mark Hamill, som er skuespilleren til Luke Skywalker. De kostede 30 kroner i 80'erne. Luke Skywalker her med Stormtrop-hjelm, den ligger omkring 1000 kroner. Den bedste ting, jeg har købt på Den Blå Avis, det er simpelthen en Wookiee. Det er Chewie her, som jeg har købt brugt. 3 år gammel. Og det er simpelthen den bedste investering nogensinde, vil jeg sige. Min første figur, det var en Darth Vader-figur. Sådan en lille 10 cm figur til 29 kroner dengang. Uåbnet som den her, så er den omkring 1500 kroner værd. Jeg har en Star Wars-film, jeg selv har lavet med mine venner i 1984, tror jeg det var, da jeg var 12 år. Vi brugte snore og fyrværkeri og andre ting og sager. Det er altid stort at se en Star Wars-film i biografen, især til premiere. Jeg er så heldig, at jeg skal til gala-premiere og være udklædt den 17. december. Det bliver vildt. May the Force be with you.